Kære alle 8., 9. og 10. klasser i Danmark, i Grønland og på Færøerne. Demokratiet er jo på mange måder det dyrebareste, vi har. Vi har alle sammen ret til at være med, sige hvad vi mener, deltage i beslutningerne. Jeg vil på den her baggrund indstille til Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives skolevalg til afholdelse torsdag den 14. oktober. God valgkamp. Velkommen til Christiansborg, velkommen til demokratiets centrum og velkommen til alle landets ungdomspartier. De sidste par uger der har over 800 skoler i hele Danmark haft demokratisk dannelse på skoleskemaet, og de har også haft besøg af masser af politisk unge aktive. Og i aften, i dag, der kulminerer det med en afstemning. Og traditionen tro, så bliver det selvfølgelig en mega nervepirrende valgaften. Dermed velkommen til skolevalg 2021. En, som går op i lighed, og ikke bare, hvad der er bedst for sådan personen. En, der tænker rigtig meget på samfundet. Nok en, der kan se ting fra forskellige synsvinkler. En, der tænker på alle, og ved, hvordan man kan gøre samfundet bedre som en helhed, men også styrke individer. I den seneste tid der har skoleelever i hele Danmark haft politik og demokrati på deres skoleskema. Og der har været tre fede uger, og de kulminerede i dag i, at der blev afholdt skolevalg i de 5 danske regioner. Og nu, der er det, det bliver rigtig spændende, fordi i løbet af den næste time, der afslører vi altså valgets resultater. Og jeg glæder mig til at se, hvilke mærkesager har eleverne vægtet som de allervigtigste, og hvor har de sat deres krydser henne. Herinde i Landstingssalen, der har vi en masse engagerede unge mennesker med, also known as ungdomspartierne. Og det er jo sådan med demokrati, at det er vælgerne, der bestemmer, hvem af dem, der måske en dag bliver fremtidens beslutningstagere. Men nu, der skal vi til nogle resultater. Og til at tage os igennem dem, der har vi dig, Karen Helene Hjort. Lige bestemt tak skal du have, Anna. Og herude i vandrehallen, der vil vi i løbet af aftenen afsløre resultaterne fra alle 5 regioner i landet. Vi har faktisk allerede et delresultat klar, men vi trækker lige spændingen lidt, for vi skal lige sige god aften og velkommen til dig, Jonas Lieberkind. Du er her jo for at få os alle sammen til at forstå meget bedre, hvordan de unge og hvorfor de unge de stemmer. Det er det, du simpelthen forsker i, unge og politik. Hvad kan man sige generelt om, hvordan unge herhjemme sætter deres kryds? Jeg tror i virkeligheden langt hen ad vejen, at de unge de er meget inspireret og styret af deres forældre og den baggrund, de har. Så det tror jeg kommer til at præge det her valg. Men man skal også lige huske, at unge har jo nogle andre erfaringer end dem, vi andre ældre er vant til. Og det kommer altså også til at præge det her valg. Så der vil komme nogle udsving, der vil ske et eller andet spændende, som vi endnu ikke helt ved, hvad er. Kan de voksne politikere, der sådan har deres daglige gang herinde på Christiansborg, egentlig bruge det her til noget, en fremtidsudsigt for, hvordan de her mennesker, som har sat deres krydser i dag, egentlig kommer til at sætte deres krydser, når de kan? Jamen, først og fremmest, så tror jeg, vi skal jo sige, at det er jo enormt vigtigt, det her. Det er jo de unge mennesker, det er jo en hel generation af mennesker, som får lov til at ytre sig med hensyn til de holdninger, de har. Så jeg synes absolut, politikerne skal tage det her seriøst. Men selvfølgelig er det jo også et pejlemærke i forhold til, hvad der vil ske i fremtiden. For det her, det er jo den generation, der tager over, så det bliver jo sindssygt spændende, det her. Lad os lige få genopfrisket resultatet fra sidst, der var skolevalg. Det var jo i 2019, vi har landsresultatet her. Og de hujer allerede, men I skal huske, det er altså 19 det her. Og ja, Socialdemokraterne blev størst, men samlet, så var det jo faktisk en blå blok, der sådan samlet set i hvert fald kunne tegne sig for en sejr. Jeg husker det som om, at de fejrede det på begge sider af aksen. Ja, det var jo også tæt. Det kunne jo lige så godt have gået den ene vej som den anden vej. Men spændende var det. Hvordan tror du, det kommer til at se ud i år? Jeg tror altså, at de røde og Mette Frederiksen, men altså også sådan noget som SF og Enhedslisten, de kommer til at stå stærkt. De har nogle af de mærkesager, nogle af de værdier, som de unge er meget interesseret i for tiden. Men vi skal altså ikke undervurdere, at der vil være nogle af de her borgerlige partier, som også har nogle stærke mærkesager og nogle vigtige pointer, som træder frem i de unges interesse. Skal vi kaste os ud i det? Lad os komme ud. Lad os få Region Nordjylland på skærmen. Det er det første resultat, vi har klar.
der bliver sørme jublet igen. Socialdemokraterne, de er meget socialdemokratiske deroppe. Det må man sige. Det er jo helt utroligt så socialdemokratiske, de er deroppe. Det er jo en typisk venstre-region. Så hvor blev Venstres vælgere af her? Lad os komme ind og høre. Ja, og lad os starte herovre hos Venstre Ungdom. Maria, hvordan er stemningen her hos jer? Hvad siger I til resultatet? Stemningen er god, men resultatet kunne have været bedre. Okay, så det gør ikke noget ved stemningen, at det ikke lige var det, I havde håbet på? Nej, heldigvis ikke. Nå, det var godt. Men hvad synes I om resultatet? Jamen, det kunne have været bedre. Lad os være ærlige. Vi havde håbet på noget bedre. Men jeg synes stadig, at vi er andet største borgerlige parti, så det kan også noget. Okay, og hvad så med resten af aftenen? Tænker I, det bliver det samme, eller hvordan kommer det til at foregå? Nej, jeg håber lige så grønt, så vi håber, det bliver bedre. Ja. Mm. Hvordan har det været? Hvem har været i Nordjylland og debatteret der? nu vil jeg ikke pege nogen ud. Der har været mange dygtige debattører i hele landet, også i Nordjylland. Ja, ja. Og hvordan går I til debatterne? Jamen det gør vi da med højt humør og med gode argumenter. Og jeg synes egentlig ikke, at valgresultatet afspejler de debattører, vi har haft ude. For dem står, kan jeg stå indenfor alle sammen. Men altså man kan sige, at der er også nogle, lad os være, nogle landspolitiske vinde, der også blæser i nogle retninger. Ja. Og det er ikke altid nødvendigvis i vores retning. Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at hvis man kigger på resultatet her og på sådan voksenmeningsmålingerne, så tror jeg, man kan se nogle tendenser, der går igen. Ja, og det er, at det ikke lige er i Nordjylland, I har grebet. Nej, jeg synes, at det med at komme ud, når Socialdemokratiet klarer sig rigtig godt i det her resultat. Og det gør de jo også landspolitisk. Men jeg synes sådan set, at vi klarer det godt. Ja. Og vi er tilfredse. Vi kunne have været mere glade, men vi er sikre på, at det går frem herfra. Selvfølgelig. Og som du også siger, så er det jo Socialdemokratiet, der har grebet om Nordjylland. Og det var også herovre, der blev lige præcis råbt rigtig højt. Hej Frederik. Hvordan har du det med det resultat? Jeg kan slet ikke. Jeg synes det er helt vildt. Jeg har virkelig været nervøs. Og jeg synes jeg er så sindssygt glad. Nej, jeg har bare været nervøs for det hele, og vi har bare nogle fucking stærke folk, men jeg har haft sådan en, jeg synes det har været hårdt den her gang. Det var også hårdt sidst, men det har været hårdt på en anden måde. De andre er pissegode også. Men det viser jo bare, synes jeg, at vi har haft de rigtige dagsordener, har haft de bedste folk, har knoklet røvnede bukserne, i hvert fald i Nordjylland. Ja. Nu må vi se med resten af landet. Jamen, havde I regnet med Nordjylland? Altså, er det bare Nordjylland, eller? Jeg har ikke regnet med en skid. Altså, det der med skolevalget, det er, at det er en opgave, der starter forfra hver gang. Der er ikke nogen af dem, der har stemt den her gang, der har stemt før, stort set. Så det er forfra hver eneste gang, så man kan ikke regne med noget som helst. Ja, men Nordjylland, den havde I. Hvad regner I med for resten af landet? Er det bare det kolde nord, var jeg lige ved at sige, I har godt tag om, eller er det hele landet? Vi drejer til Nordjylland alle sammen, hvis det kun er deroppe, at resultatet er godt. Men jeg er meget, ja, vi håber på det bedste i resten af landet også. Ja, og hvorfor tænker I lige, at Nordjylland er så populært? Er det fordi, at Mette mor, hun kommer derfra, eller? Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg oplever generelt i landet, at nogle af de ting, vi har talt om, har været noget af det, som folk kan gå op i. For eksempel ordblindhedsdagsordenen. Altså, vi har 50.000 tal af ordblinde elever, der er stort set ikke rigtig nogen, der interesserer sig for dem, sådan i det politiske system. Og det har vi gjort, og det har betydet rigtig meget for mange unge. Jeg håber også, det har gjort udslaget op i Nordjylland. Ja. Og før at alle elever de gik til valg i dag, så har de unge mennesker haft demokrati på skoleskemaet. Og lad os lige se, hvordan det har været. Jeg kan bare sige, at det har været en lærerig proces. Hvorfor mener du, at politik er vigtig for unge mennesker? Jeg mener, at politik er vigtigt for unge mennesker, fordi at det gør, at vi kan få et indflydelse og et overblik over, at hvordan politik er, når vi fx bliver ældre. Jeg synes, det er vigtigt, fordi at selvom vi er unge nu, kan vi lige så godt starte, fordi en dag der er det os, der er voksne. Fordi at vi er fremtidige borgere og ligesom skal kunne være med. Så vi ikke er fuldstændig blanke, når det en dag bliver os, der skal tage beslutninger. Fordi det er sådan, at vi vælger, hvilket samfund vi gerne vil leve i. Nu har vi jo arbejdet med politik et stykke tid her på skolen. Hvad synes du, der er det vigtigste? Sådan? At det er okay at have sin egen holdning, og ligesom der skal være plads til alles holdninger. Også det med, at vi er et samfund, hvor at du skal tørre at sige, hvad du vil, og din mening er selvfølgelig rigtig uanset, hvad du siger. Selvom måske det er, at man ikke er enige med folk, kan man godt have en normal og fin diskussion. Hvad for nogle mærkesager er vigtige for dig? Jeg synes, det vigtige mærkesag for mig er rettigheder. Atomkraft i Danmark. Helt sikkert klima. Vi skal tænke rigtig meget på ikke at udlede for meget CO2 og sådan passe på vores jord. Atomkraft kunne være et godt alternativ til alle de her fossile brændstoffer, som vi bruger. Det er noget, jeg synes, vi skal være meget bedre til at tage hånd om, og det skal være lige nu. Nu skal du snart stemme til skolevalget. Vil du også stemme til det rigtige valg, når du får mulighed for det?
Jeg vil helt klart stemme til det rigtige valg, fordi jeg har nogle meninger, jeg rigtig gerne vil have bliver hørt. Jeg synes, det er vigtigt, når vi har sådan et samfund, som vi har, og vi også går op i det og faktisk går op og stemmer. Jeg lever jo i det her samfund, så jeg vil jo gerne gå ind for det, jeg faktisk synes er retfærdigt. Når man får chancen, og man bliver gammel nok til at gå ind og stemme, så synes jeg bestemt, man skal gøre det. Ja, de unge i Næstved har i hvert fald taget demokratiet til sig, men Jonas, gælder det egentlig unge generelt i Danmark? Det vil jeg mene. Altså alt det, vi kan se i forskningen, det er, at de er faktisk rigtig godt demokratisk dannet, og de interesserer sig faktisk også i politik, selvom hvis man spørger dem direkte på ordet, hey, synes du politik er fedt, så vil de sige, nej, nah, det gør de måske ikke, men 30 sekunder efter, så begynder de at diskutere politik. Og det er en tendens, vi ser, der er stigende blandt unge. Hvad er det så, de begynder at diskutere, når de begynder at diskutere politik? Jamen, hvad er det, der interesserer dem? Jamen, jeg tror, at det, som vi også hørte i indslaget her, at det er, at de faktisk mener, at det er rigtig vigtigt, at man som borger tager et ansvar i samfundet. Og så tror jeg også noget af det her, vi hører her, at rettigheder, retfærdighed og urimeligheder og lighed og nogle af de her spørgsmål, som også nogle gange har en etisk overbygning, det interesserer dem rigtig meget. Mm. Men en ting er så, at de i første omgang siger, at vi interesserer os ikke specielt meget for politik, men når man så krasser lidt i lakken, så er det faktisk det, de gør. Hvordan flytter de sig så fra at sige, nej, vi interesserer os egentlig ikke, til rent faktisk at blive fanget ind af politik? Vi har en hel sal her fyldt med politisk unge aktive. Ja, det her det er jo en speciel gruppe af unge mennesker, vi har, og de er på den måde overhovedet ikke repræsentative. De går op i det, de lever under for det. De har jo været ude i valgkamp nu i hele landet, og sådan vil det ikke være med den typiske unge. Men det betyder altså ikke, at midtersporene rundt omkring, de er altså præget af nogle af de diskussioner, som de unge sætter på dagsordenen. Ligesåvel som ude i klasseværelset i de her aldersgrupper, men der bliver der faktisk diskuteret overraskende meget politik. Også hvis man sammenligner med elever andre steder i verden, så er Danmark et af de steder, hvor man prioriterer det her rigtig, rigtig højt. Er det ikke fantastisk? Jo, det er fantastisk. Lad os få et resultat mere. Vi har fået et delresultat, nemlig fra Region Sjælland. Kommer her. Og der bliver jublet igen. Ja. Socialdemokraterne er også størst her. Hvad springer ellers i øjnene, Jonas? Jeg synes egentlig også, det er lidt interessant med blandt andet de radikale, som markerer sig godt. Men ja, jeg synes også lige, vi skal diskutere Veganerpartiet her. Ja, 1,8 til Veganerpartiet i Region Sjælland. Ja, det er jo et meget sådan specifikt lille område, så at de alligevel kan trække så mange stemmer, det synes jeg bliver rigtig spændende at se, om de opnår. Ja, vi har jo ikke noget at sammenligne med, for det er første gang, Veganerpartiet er med. Er du overrasket over, at de hiver 1,8 hjem på Sjælland? Ja, det synes jeg egentlig. Det er ikke nødvendigvis der, man vil se de tendenser. Men hvis jeg husker ret, så var det faktisk noget i den stil også i Nordjylland. Det var 1,7 i Nordjylland, så altså, de har fået fat i de unge mennesker. Det har det, ja. Det er en sag, der optager rigtig mange unge mennesker, men det er stadigvæk en specifik sag, og de dækker jo ikke så bredt, så det er jo lidt nemmere stadigvæk at stemme socialdemokratisk, end at stemme på et meget sådan enkeltsagsorienteret parti. Lad os lige prøve at få skiltet op igen, fordi jeg kan heller ikke lade være med, og det undgår ikke min opmærksomhed, at Venstre står, som de gør, og Konservativ står, som de gør. Det var 12,8 til Konservativ og 9,8 til Venstre. Ja, altså Venstre går jo bare tilbage igen. Mm. Og hvorfor gør de det? Altså det er jo klart også noget at gøre med, at landspolitisk, der ser vi jo også en tilbagegang til Venstre. Venstre har ikke fundet deres form endnu ovenpå corona, ovenpå partiformandsskiftene. Men der er måske også noget, der tyder på, at den dagsorden, de har, ikke helt på samme måde optager de unge, som i modsætning til Socialdemokratiet, hvor de jo så åbenlyst har fanget deres opmærksomhed. Der er noget med de unge, de partier også, som har sådan de her meget sådan ungdomsorienterede partier. Ja, de er lidt på vej ind igen, kan man sige. Sådan noget som Enhedslisten er ligesom på vej ind igen, hvor vi også kan se en markant stigning, synes jeg nu nok godt, vi kan tale om, i forhold til valget i 2019. Så der er nogle af de her klassiske ungdomspolitiske holdninger, som er på vej tilbage. Men altså, vi har jo diskuteret klima, vi har diskuteret ligestilling osv. Så det er nogle vigtige sager for de unge mennesker. Lad os komme ind i salen og høre, hvordan den her region bliver taget ned derinde. Ja, der er virkelig god stemning herinde, uanset hvilket parti man er hos, så står folk og hygger sig rigtig meget. Og vi hygger os også her i sofaen, fordi jeg har nemlig fået fint besøg af Mathias Stokfeldt fra Dansk Folkeparti, Maria Georgislot fra Radikale Venstre og Esther Rytter fra Enhedslisten, altså ungdomspartierne. Og I er nogle af dem, der har været ude på skolerne og ligesom snakket med de unge og fået dem til at måske sætte krydset ved jer.
Og til at starte med, hvordan har det så været at komme ud og møde de unge mennesker på skolerne, Mathias? Det er jo altid fornøjelse. Nu har jeg jo været med et par gange før, og det gør ikke glæde mindre. Der er altid en masse engagerede unge, og prøver at få både vendt nogle fordomme, men også for at sørge for, at de unge mennesker får et godt fodfæste. Fordi der er jo ikke mange år til, at de selv skal ud og sætte det rigtige kryds. Så allerede at lægge en god grobund for, at de stemmer borgerligt, når de i gang bliver 18 år, det er super fedt. Det er din mission. Ja, hvad med dig, Maria? Hvad går du ud med, når du træder ind på en skole? Ej, det er nok ikke helt den samme borgerlige mission, men alligevel altså den der oplevelse af, at de unge bare er mega engagerede, det er simpelthen så fedt. Og sådan tør stille nogle kritiske spørgsmål, og virkelig sådan går op i at få svar på nogle af de spørgsmål, de har. Det synes jeg er helt vildt fedt at opleve. At selvom de er 14, 15, 16 år, så er de, altså, så er de faktisk sat sig ind i de her mærkesager, det handler om, og de er virkelig klar på også at få nogle svar fra os. Det synes jeg er så fedt. Ja, og politik handler jo nemlig om det samfund, som vi er i. Er det også det, du oplever, Esther, at det er det, der får dem engageret i politik, når de kommer ud, at det går op for dem? Gud, det er faktisk bare samfundet. Ja. Ja, helt klart, og det er jo min første skolevalg nogensinde, og jeg synes, det har været en kæmpe oplevelse at være ude og møde nogle mega dygtige debattører også, altså fra alle de andre ungdomspartier, og har virkelig også oplevet meget forskellige skoler og meget forskelligt engagement fra skole til skole, og har oplevet nogen, der har stillet mega mange spørgsmål og har virkelig været interesseret i det, og så nogen, hvor de bare lidt har revet med en høstklop, som man kan sige. Yeah. Så der jeg har oplevet meget forskellige arter, men det har været en kæmpe oplevelse at være med til. Ja, som du siger, så er det jo nemlig dit første skolevalg. Har det overrasket dig, at skolerne var forskellige, og havde du troet, at alle danske skoleelever bare ville have cirka sammenholdning rundt omkring? Altså, jeg vidste jo godt, at alle skoler ikke havde det samme, men det der med hvordan klasserne også påvirker hinanden indbyrdes, og hvordan de i forvejen har etableret et eller andet form for fællesskab og en eller anden form for enighed om nogle ting, så det godt nogle gange kan være lidt svært at bryde ind i, sådan, når man ikke kender den så godt. Og nu er I ikke fra samme parti, men I sidder jo stadig her og hygger jer. Hvordan er det, når man kommer ud på skolen? Jeg forestiller mig lidt, at der er lidt krig. Altså, det er jo ligesom de unge elever stemmer, I skal have. Kan I godt være venner, eller hvordan er stemningen iblandt? Jeg synes faktisk, der er sindssygt god stemning derude, fordi man er ligesom fælles om nogle virkelig sådan intense dage, og alle er sådan lidt høje på, at man bare render rundt fra debat til debat. Og, altså, jeg synes faktisk kun, jeg har oplevet god stemning om også om at bakke hinanden op, og hvis man møder nogen derude til deres første debat nogensinde, og virkelig sådan altså give god energi til hinanden og hjælpe med. Skal du have et lift til den næste debat, for jeg skal samme sted hen? Altså, ja. Altså folk er virkelig søde til det. Men er det bare noget, I sidder og siger for at adskille jer fra voksenpolitikerne, som jo er kendt for ikke at holde en god tone? Eller er det rigtigt, at I er gode til at holde en god tone over for hinanden? Vi er gode til at holde en god tone, især i ungdomspolitik. Men jeg tror også, de voksne egentlig er. Men det handler bare, når der kommer tv på og alt muligt andet, så skal man altid prøve at klinse med hinanden. Men der er også mange af voksenpolitikerne, det ved jeg i hvert fald Dansk Folkeparti, der er gode venskaber. Også med nogle af de røde partier. Men jeg tror bare, det er bedre at vise det, når vi er ungdomspolitikere. Så sidder vi der på samme bord, på samme skole, langt ude på Lars Hedsøs marker. Og så er vi bare afhængige af hinanden på en anden måde, og så er det bare super fedt til fællesskab. Ja. Hvordan er det så, når man for eksempel træder ind på en skole? Altså er der en strategi i forhold til, hvordan får man unge mennesker til at engagere sig for jeres politik? Eller hvilke mærkesager tager man ligesom med ud? Var det så mig? Ja, hvem der lige har lyst til at... Altså tænker man bare, at det må være klima, eller det må være... Fordi for eksempel, altså højere straffe for vold er jo den, der er den vigtigste mærkesag i det her valg. Selvfølgelig er der... Altså hver område, hver skole har sine egne prioriteter. Men der er selvfølgelig også nogle, der gennemgående, blandt andet rigtig meget med klima og med hårdere straffe, et retfærdigt samfund, men der er også meget individuelt. Altså, jeg har også nogle af de her mærkesager, jeg har slet ikke diskuteret på mine skoler. Det er blandt andet psykologhjælp, mens jeg ved, at mange af de andre DFU'er har diskuteret rigtig meget psykologhjælp, mens jeg næsten har været forskånet for det i gåsøjen at diskutere det, og jeg diskuterer alle mulige mærkelige andre mærkesager. Så det handler meget individuelt, hvor du er henne i landet, tror jeg virkelig, det er. Ja, hvad med jer? Hvilke mærkesager har I bidt mærke i, når jeg var ude? Så jeg har diskuteret meget altså klima, flyafgifter, men også sådan faktisk skattepolitik generelt, synes jeg. Det havde måske overrasket mig lidt, men både topskat og arveafgift og sådan noget. Jeg synes egentlig, det fedeste har været, at det har været eleverne, der har været med til at vælge mærkesagerne. Så det, man ved også, at det er noget, de rent faktisk går op i. Ja, hårde straffe har vi også debatteret meget. Og ellers så synes jeg også, man kan sige... Ja, hvad tænkte du over, Esther, igen første skolevalg? Hvilke mærkesager blev du mærke i?
Jo, men igen, der var virkelig meget om hårde straffe, og så havde vi en mærkesag om skattebetalt frokost til skolerne. Og gratis psykologhjælp, diskuterede jeg også meget. Og ja, men det har været meget af de fem samme mærkesager, jeg har været ude og debattere. Og det er også, man oplever ligesom nogle mønstre hos de forskellige partier, for hvilke midler de tager i brug for at overbevise eleverne. Mm. Og så nogle af de samme eksempler, der bliver brugt, og nogle af de samme åbningstaler, og de samme rekvisitter, og sådan forskellige ting, som ligesom... som jeg, når jeg er med hen rundt forskellige skoler, så ved, som jeg har også selv været siddet til jeg ser også selv folkeskoleelev, så jeg har også haft debatteret ud på min egen skole. Så jeg har ligesom kunnet fulgt med i virkelig mange forskellige debatter, og ligesom tegnet sig sådan nogle mønstre for de selv debatterer. Men debatterne, de er jo slutresultaterne, de er kommet ind, så skal vi ikke bare få nogle flere resultater. Det synes vi her udlyder som en rigtig, rigtig god plan, for vi har nemlig en region til klar til jer. Det er Region Syddanmark, som kommer op på skærmen her. Lad os se, hvordan det ser ud. Wow. Der bliver brølt, og det et, lyder det som socialdemokratisk brøl igen, ja, Jonas. Og det der er jo god grund til, for os her klarer det sig jo godt, men jo ikke lige så godt som nogle af de andre partier, som f.eks. de radikale og konservative, som jo i virkeligheden, hvis man sammenligner med resultatet fra sidste år, går væsentligt meget mere frem. Ja, altså radikale er gået fra 10% til 13,9. Ja, det er jo en procentpoint. Stigning på 4%. Det er jo meget. Det er radikalt, får man lyst til at sige. Havde du set de radikale tage vand lige præcis i år? Nej, jeg må sige, at det kommer faktisk meget bag på mig, at de radikale klarer sig så godt. Også fordi landspolitisk kunne vi jo se, at det ikke går så godt for dem. De har nogle store afgørende problemer i partiet, og man kan også se, at landspolitisk har de også sådan forladt den der værdiorienterede dagsorden, som jo tidligere har kendetegnet de unge. De har været meget på værdipolitikken, og de har sådan set også klaret sig rigtig godt ved de tidligere skolevalg. Men nu klarer de sig bare rigtig, rigtig godt, og det kommer så faktisk lidt bag. Det var nok også et radikalt jubelbrøl, vi hørte derindefra. Ja, det tror jeg. Der er noget andet, der også springer i øjnene her, synes jeg. Lad os lige tage et kig måske på skiltet igen, både på Nye Borgerlige-blokken og på DF-blokken, Dansk Folkeparti. Det ene går frem, og det andet går tilbage, må man sige. Nye Borgerlige er gået fra 1,5 ved sidste valg til 4,1 her i Syddanmark. Og Dansk Folkeparti, den stik modsatte retning, de er gået fra 9,1 ved seneste skolevalg til 5. Ja. Det plejer ellers at være en stærk bastion for Dansk Folkeparti i det syddanske. Ja, dernede har Dansk Folkeparti jo klaret sig rigtig godt, men ikke helt så godt i sidste skolevalg, som man måske kunne have forventet. Men det her, det er jo en tilbagegang. Og det er som om, at den banehalvdel, som Dansk Folkeparti tidligere havde i Europa, er nu blevet erobret af de nye borgerlige. Det kunne simpelthen godt se sådan ud. Det siger rigtig meget sådan ud. Og der er noget at tænke lidt over, hvis man kommer fra Dansk Folkeparti. Og så er jeg der i hvert fald også personligt overrasket ved at se, at en region som Syddanmark, der er alligevel 2,1, der ryger til Veganerpartiet. Veganerpartiet, de har altså fået rigtig, rigtig godt fat i noget her, og har en rigtig, rigtig vigtig sag, i hvert fald når man taler med og om de unge. Så her 2,1%, så hvis det havde været landsresultatet, så var de jo kommet i Folketinget. Mm. Og så igen det samme billede, hvad angår konservative og venstre, ser vi også. Ja. Konservative, de klarer sig rigtig godt og meget, meget flot. Og Venstre, ja, de har altså nogle store problemer blandt de unge. De taler ikke helt til dem. Men vi hørte jo lige fra nogle af de unge mennesker, som Anna lige talte med inde i salen, at noget af det, som de virkelig har debatteret, det kan vi jo også se på de mest populære mærkesager, det er hårdere straffe. Det er jo lige præcis i hvert fald klassisk blå politik, om man så må sige. Ja. Men der er så bare nogen, der har bedre fat end andre. Ja, men nu har Socialdemokraterne jo her i den her valgkamp også overtaget den dagsorden, så det er jo i virkeligheden en mærkesag, som er bred. Den er bredt funderet, både i rød blok og i blå blok. Det er altså noget, der vedkommer dem, og det kommer faktisk lidt bag på mig, at næsten hver femte unge menneske synes, den her mærkesag den er vigtig. Og der er i hvert fald mange af dem, som synes, den er vigtig, som har stemt på Nye Borgerlige, og det er det dem. Det må man formode. Anna står klar med dig. Her ved Nye Borgerliges ungdomsbord, der står jeg sammen med dig, Mikkel. Og hvad siger du til jeres resultat i Syddanmark? Jamen, altså, jeg er statisk. Jeg kan ikke være andet end være tilfreds med et afstemningsresultat omkring de 4%. Altså, det viser også, at den opbakning, vi har oplevet i Nye Borgerlige til Nye Borgerliges politik, også for voksne mennesker, at den gælder faktisk også for de unge mennesker. Og vi har det seneste år haft en helt abnorm medlemsvækst og medlemstilgang.
Så vi er statisk over resultatet, og vi er super glade. Er du overrasket? Nej, det er jeg ikke, fordi jeg oplever jo også ude i landet, når jeg møder folk, at der er mere og mere opbakning til Nye Borgerliges politik. Også blandt unge mennesker. Der er rigtig mange unge mennesker, der går op i det her med, at vi faktisk får styr på indvandringen, at vi bevarer vores selvstændighed i Danmark, og vi giver individerne og familierne mere frihed til at styre deres eget liv og tilrettelægge deres egen tilværelse. Og det er jeg rigtig glad for. Ja, og I havde jo et bedre resultat her i Syddanmark end på regionen Sjælland. Hvordan tror du, det kan være? Det ved jeg ikke. Der er jo 1000 faktorer, der kan spille ind der. Men et resultat omkring de 4% eller over det, det kan jeg ikke andet end være tilfreds med. Ja, nu siger du 4% osv. Så hvis nu du skal forklare for en elev, der måske ikke ved så meget om procenter, hvordan har du det så med 4% ud af 100%? Det er jeg meget tilfreds med. Man kan jo aldrig få 100%. Det er i hvert fald meget usandsynligt i dansk politik. Så 4% fra, at vi er lige blevet valgt i Folketinget, det synes jeg er et helt fantastisk resultat, og det er jeg meget glad for. Tillykke med det resultat. Tak. Og tak. Jeg synes, det passer meget fint, man er 18. Jeg tænker måske at være 16. Jeg føler, hvis du er yngre end 18, er det ikke helt sikkert, at man tager sådan helt de rette beslutninger, følger lidt efter sine forældres fodspor. Altså 18 er en god alder, men man er stadig ung, så det gør, at man kan hæve den til lidt mere. Jeg synes, at 18 er en fin nok alder, men at dem under 18 kunne godt have mere indflydelse. Lige her i sofaen, der har jeg faktisk dem, jeg tror, jeg vil kalde de allervigtigste personer i aften. Tænker jeg ikke også det? Jo, fordi det er jo nemlig jer, der har været med til at bestemme, hvordan resultatet det er blevet. I er jo nemlig skoleelever. I går i 9. B, og I har stemt til skolevalget i år. Og først så kunne jeg godt tænke mig at høre, fordi det er jo en del af jeres skoleskema, demokrati og politik her de sidste 3 uger. Hvordan har det været, Frederik? Det har været mega fedt. Vi bor jo i et land som Danmark, som har demokrati, og det er vi meget glade for. Det er fedt at få noget videre om det, så vi ved, hvad det er, ligesom, vi stemmer for, og hvad det, hvad det for en fremtid, vi skal skabe for os selv. Ja. Vidste du noget om demokrati, inden at det kom på skemaet? Altså, jeg vidste jo godt grundskabene. Altså, det grundlæggende er, at vi vælger vores repræsentanter, som skal lede landet, men ellers så vidste jeg ikke alt det, som vi har fået videre. Ja. Ja. Hvilken mærkesag har været vigtigst for dig? For det er jo også noget af det, I har skulle finde ud af inde i jer selv i løbet af de her uger? Ja, den mærkesag, der har været vigtigst for mig, det har været den, der hedder Stop Reklamer for Betting og Spil. Ja. Hvis jeg nu skal vælge en, som, som alle ikke vælger. Og det er fordi, at jeg kender godt til det her ludomani. Altså, jeg har ikke selv erfaring med det, men jeg ved bare, hvordan det kan ødelægge personer. Og så derfor, og så synes jeg også, at bare de her reklamer, de er bare så dumme at se på, og det er bare, hvordan de manipulerer folk. Og så det kunne være godt med en politisk beslutning der? Ja, det synes jeg. Og der har jo været virkelig mange holdninger, I har skulle høre på. Hvordan har det været for dig, Albert, at høre alle de her ungdomspolitikere fortælle om, hvad de synes, du skal synes om alle mulige forskellige ting i verden? Jeg synes, det har været spændende ligesom at få et bedre indblik i de forskellige partier. I forhold til, når man bare har hørt ens forældre snakke om det, eller set det på tv, når der har været kommunalvalg eller sådan noget. Og så synes jeg også, det har været sjovt at høre nogen ligesom fra ungdomspartierne selv fortælle det, end at man læser om det på nettet, eller at man selv sidder og vælger, hvad man synes er rigtigt. Vidste du, at der var så mange holdninger derude? Nej, jeg troede, de var lidt mere faste. Altså, jeg havde godt sådan fået en fornemmelse af, at de måske ikke de var meget brede ude på deres holdninger, men nok ikke så brede, som de var. Ja. Og Buster, har du rykket dine egne politiske holdninger? Fordi måske tænker man, jeg synes det her, og så hører man en ungdomspolitiker kæmpe for en sag. Kan man så mærke, om sin holdning den rykker sig? Jeg vil sige, efter debatten, der var det meget fedt, fordi at de kom jo ud, og så fortalte de alle mulige nye ting, som man ikke rigtig vidste. Og så har man jo selvfølgelig nogle grundværdier fra sine forældre og sådan noget. Og så tror jeg, det har været rigtig fedt at se, hvad de andre partier også kunne. Men følte du, at nogle af de her grundværdier, som du havde fra dine forældre, de blev rykket, da du hørte ungdomspolitikerne fortælle om? Ja, det vil jeg sige, de gjorde. Ja, hvad var det for eksempel? Det var sådan noget med, for eksempel med skatter og hvad for en blok man stemte på og sådan noget. Så vil jeg sige, at det har ændret sig lidt min mening om, og jeg er blevet lidt mere sådan, mit syn er blevet lidt mere udvidet på, hvad de forskellige partier kan. Ja. Hvordan føles det at få den her nye viden? Altså, er der plads til den derinde, eller er det irriterende, at lige pludselig skulle tage stilling til alle de her store ting i samfundet, som f.eks. skat? Ja, jeg vil sige, det er meget rart at vide,
alt det her. Det har i hvert fald sat sig fast. Og de kom med nogle meget gode argumenter, da de var ude og debattere på vores skole. Så ja, det har... Ja. Ja. Hvad med dig, Albert? Hvad tænker du i forhold til alle de her holdninger? Altså, der er jo simpelthen så mange. Var det svært at finde rundt i, hvilke af dem, der passede på en selv? Eller var det meget hurtigt, at man kunne mærke, hvorhen man selv hørte til? Jeg synes, det var nemt sådan at vide, hvad man egentlig sådan grundagtigt følte, hvad man gerne ville. Men der var jo ret mange forskellige mærkesager, for eksempel. Og det var ligesom, at kun skulle vælge tre. Og der var måske nogen, man ikke var delvist enige i. Der er i hvert fald nogle af holdningerne også, hvor jeg synes, de måske sagde noget rigtigt, men de formulerede det bare på en måde, som gjorde, at man ikke var helt enig med det alligevel. Ja. Altså, ungdomspolitikerne er jo ikke så meget ældre end jer. Kunne I selv se jer gå ind og blive politisk aktive? Ikke lige nu, bare lige nu. Men det kunne være meget spændende, og de stod, da de var ude at debattere, der fortalte en fra, jeg tror det var SF også, at man får meget godt fællesskab og sammenhold, og man har det ret hyggeligt til de her møder. Så ja. I fremtiden kunne det godt være, men ikke lige nu. Ja. Hvad tænker I? Jeg tænker, at der er ikke noget parti, som jeg er nok engageret i til at melde mig ind i Ungdomspartiet. Men så hvis jeg skulle det, så ville jeg nok lave et selv. Men så nej, det er nok ikke lige noget, jeg kigger på lige nu. Altså nok det samme som Buster, ikke lige i det her øjeblik måske, men jeg tror, det kunne være meget givende om et par år måske, eller en del år ligesom at prøve at være med i det og få lidt mere indblik i det. Mm. Det gode ved politik, det er jo, at der er politik i alting, så man behøver ikke at være medlem af et ungdomsparti for at ligesom bruge sin stemme. Og tak fordi at I lige var med til at snakke her. Tak for det. Og resultaterne, de bliver ved med at strømme ind. Heldigvis lad os tage en tur til Region Midtjylland. Kommer her. Lad os se på skiltet, hvordan og hvorledes det ser ud. Det er jo traditionelt Venstreland, det her, og det de har da også erobret en højere søjle der, end de plejer. Den er blevet noget mindre. Den er blevet skåret, barberet lidt ned, må man sige, ja. Fra hvor den plejer. Men Venstre har fat. Ja, altså Venstre er jo gået ned med, hvad der svarer til 6% point, og det er vel alvorligt. Mm-hmm. Men der er jo andre ting, der er jo også andre partier, som ligger i det hjørne af spillepladen, som også er gået ned, netop Liberal Alliance. Og noget tyder på, at de måske heller ikke klarer sig helt så godt. Liberal Alliance i Region Midtjylland, kan vi se, står til 7,7% af stemmerne, og de stod til 8,9% ved forrige skolevalg. Så de har smidt en lille smule. De har smidt en lille smule, og det er jo egentlig lidt bemærkelsesværdigt, ikke mindst i lyset af, at Venstre har smidt rigtig meget, men også nogle af de der mærkesager, som har optaget de unge mennesker, hvor sådan noget som skatte, afskaffe topskatten og afskaffe arveafgiften har været rigtig markante sager. Det vil sige, det har været nogle ting, som jo er højt på dagsordenen i Liberal Alliance, men de har på en eller anden måde ikke formået at overbevise at de unge mennesker om, at det er vigtigt at sætte deres kryds her. Så selvom Venstre jo blev det andet største parti i det midtjyske, så har de altså smidt en masse stemmer. Liberal Alliance har smidt nogle stemmer. Konservative, de holder stand stort set, kan vi se her. 12,7 har de fået i den her omgang. De havde, var det 12,6 ved det seneste skolevalg. Hvor kan du få øje på, hvor de stemmer, de røg hen alle sammen? Ja, altså der er jo noget, der tyder på, at de radikale igen klarer sig forbavsende godt her, og de dækker jo lidt hele fladen, kan man sige. Også med den her lidt strammere økonomiske orientering, som de radikale har fået. Og det er jo så åbenbart noget, der taler til de unge. Men havde du lige set det komme, at de også havde fat i det midtjyske? Altså... Nej, altså det er ikke typisk radikalt land, i hvert fald ikke i den grad. Så det er igen et interessant resultat. Men jeg synes også, nogle af, kan man sige, de jo rigtig røde partier som Enhedslisten og SF, at de klarer sig godt i denne her sammenhæng. Ja, Enhedslisten er helt op på 6,1% i det midtjyske. De lå altså nede og rode på 2,9. De har jo fordoblet deres andel af unge, som synes, det her det er fedt. Og det er jo rigtig interessant. Så Enhedslisten har altså fat i et eller andet her, som de unge tænder på. Mm-hmm. Nu hørte vi jo lige før, at der var mange af dem, som sagde, at de unge mennesker inde i sofaen hos Anna, at de ligesom havde nogle grundværdier med hjemmefra. Sig mig, stemmer de unge mennesker anno 2021 ligesom deres forældre i højere grad, end man måske har set før?
Jeg ved ikke, om de gør det i højere grad, men der er klart en tendens til, at unge i den her aldersgruppe er meget præget af de diskussioner, som der er derhjemme. Og det kan man også godt se, når de stemmer for første gang. Når de førstegangsvælger, så stemmer de meget lige deres forældre. Det kommer til at ændre sig senere. Men vi skal huske, at der er mange unge, som altså har nogle andre erfaringer, og som de også gør gældende i den her sammenhæng. Så jeg tror ikke, at nødvendigvis det er det helt det samme som et landsresultat. Der er nogle spændende tendenser i det her materiale. Tak skal du have. Hej Magnus. Hej. Fra Konservativ Ungdom. Nemlig. I har haft et godt valg sådan generelt. Det har vi bestemt. Altså indtil videre, så ser det jo markedet ud. Man står til 14,6%, der er det største borgerlige parti. Det er svært at kan gøre mig andet med smil. Og hvordan er det? Det kan være, at I har så godt fat på de unge. Jamen, jeg tror så set, at de unge, de har med fået indsigt efterhånden, med det er, at så er fremtiden mere konservativ, må det også, der har, at de rette løsninger på de problemer, som vores samfund de står over for simpelthen, hvor hvad vi skal med have fokus på, at danskerne kan beholde flere af deres egne penge, man vil tage klimakampen meget seriøst, og samtidig skal vi have noget mere med retfærdighed med i vores retssystem. Det er noget af det, som de unge godt kan forstå. Det er jeg glad for at se. Ja, det er også nogle af de mærkesager, som de unge de godt har kunne lide. Hvilke mærkesager har I ligesom taget med ud på skolerne? Jamen, vores tre primære mærkesager, det var hårde straffe for vold og for overgreb. Så var det niveauinddelingen for højskolen, fordi man sådan set synes, at de unge må have fortjent en bedre undervisning. Og den sidste, det var så, at vi ville afskaffe dødsskatten. Og det er der heldigvis også mange, der synes godt om. Yes. Og nogle andre, der var populære i Midtjylland, det var Kristendemokraterne. I hvert fald kan man sige, at det er Kristendemokraternes højborg. Hej, Hanna Maria. Er du tilfreds med resultatet her i Midtjylland? Ja. Det er jeg. Ja, og hvad var det resultatet var på? 1,2. Ja, og det lyder jo måske ikke så meget, når vi lige har været over hos Konservativet, der stod med 14 og blærede sig. Men 1,2, det er du rigtig glad for? Ja. Ja? Fortæl om, hvordan det kan være Midtjylland lige, at der I får de bedste resultater. Det ved jeg ikke helt. Det har vi jo gjort i lang tid. Så det er bare nogle trofaste fans, kan man sige, der hører til der i Midtjylland? Ja, og på trods af, at vi ikke rigtig har haft nogle debattører i Midtjylland, så er det jo... Så er det meget godt. Så må det nemlig være nogen, der måske har stemt før. Yes. Hvordan har det været at være ude på skolerne? Ikke i Midtjylland, men så andre steder i landet. Det har været rigtig spændende. Ja. Hvordan er det at komme ud på en skole og komme med sine synspunkter og debattere? Det er spændende også at høre deres holdninger og spørgsmål. Og ting, man måske ikke har tænkt over før, der kommer frem. Ja. Og det er der jo nemlig rigtig mange unge mennesker, der har oplevet i den her tid, at man nemlig hører noget nyt, og lige pludselig så også får en ny holdning osv. Men det er det jo slut med nu, fordi de unge mennesker, de har stemt. Men inden de besluttede sig for, hvor at de skulle sætte deres kryds, der havde landets skoler besøg af de unge politisk aktive, der stillede op til debatter. I dag, det er jo den store ungdomspolitiske debat, som er afslutningen på vores forløb med skolevalg her i 2021. Så vi har 9 forventningsfulde ungdomspolitikere, der sidder klar derinde. Men skal vi ikke stemme på Venstre, eller hvordan? Og så har vi godt 250 udskolingselever, 7. 8. 9. som sidder og venter på at høre en masse god debat. Klimaet er så essentielt, hvis vi skal give en ordentlig verden videre til vores børn og børnebørn. I Konservativ Ungdom, der vil vi gerne bruge endnu flere penge på vedvarende energi, som vindmøller osv. Altså, jeg føler, at I alle sammen er meget enige om, at vi skal gøre mere ved klimaet. Men altså, jeg ved ikke, jeg føler ikke, at det der sker så meget. Hvorfor kan det være? Der er også nogle forskellige løsninger på spil. På den måde er vi måske heller ikke så enige, som vi kommer til at fremstå. Der er nogen, der gerne vil sige, at vi skal vækste os ud af den her krise, at vi skal, det er det frivillige initiativ, det er det enkelte menneske, der skal løse den her krise. Det er ligesom... en måde at løse det på. Jeg synes, det var meget spændende ligesom at høre de forskellige partier debattere og komme med deres mening om de forskellige mærkesager. Vi løser klimakrisen, og vi får gjort noget ved de mange børn og unge, som har en hverdag med stress, angst og ensomhed. Det er det aller vigtigste for os i Socialdemokratiet, når vi går til skolevalg. Jeg blev helt grebet af stemningen, fordi at de bare var så gode til at argumentere for sig selv, også fordi at så hørte jeg lidt mere om, hvad de forskellige partier stod for det vidste jeg faktisk ikke så meget om. Jeg er lidt nørdet type. Jeg elsker atomkraft. Jeg synes, det er mega fucking fedt. Problemet er bare, at atomkraft, det bliver aldrig nogensinde en løsning på klimakrisen. Yderfløjen for de røde, Enhedslisten, SFU, de klarer sig rigtig godt. Vi bliver nødt til os selv at tage ansvar og gøre, hvad vi selv kan. Vi bliver nødt til at skære ned på vores overforbrug. Jeg vil råde jer alle sammen også til at være aktivister, tage ud på gaden og deltage i det. Der kommer til at være Folkets Klimamarsch den 6. november.
Jeg vil meget gerne invitere jer alle sammen til at komme ud og join os. Brug politikerne op. Og så kunne man jo også forestille sig, at man kunne sige, at de unge på den blå side med lav skat, afskaf topskat, afskaf arveafgift, at de også vil klare sig godt. Og det har de faktisk også gjort. Så det er lidt yderfløjende, som klarer sig godt. Så i sidste ende kan det godt ende med, at firmaer går konkurs, men det er fordi, de ikke kan finde ud af at finde de gode innovative løsninger. Men det er der helt sikkert andre virksomheder, som godt kan. Det har vi altid gjort igennem, altså lige siden vi var aber, så har vi opfundet ild, vi har opfundet, ja, lige indtil vi har computer, ikke? Hvad synes du om debatten? Jeg synes, den var interessant. Der var godt nok mange informationer, men det var fedt, der var noget andet end normal skole, at der blev lavet noget specielt ud af det også. Vi har faktisk lavet en meningsmåling inden i dag, hvor eleverne har kunnet stemme på et parti. Og der var der rigtig mange blanke. Jeg kan sige, der var faktisk en fjerdedel, der stemte blankt eller ved ikke. Og min erfaring er, at halvdelen af dem bestemmer sig, måske endda flere, bestemmer sig efter sådan en debat her. Så det betyder faktisk noget. SF var rigtig god til at argumentere for sig selv, fordi til at starte med havde jeg egentlig tænkt, at jeg ville stemme Enhedslisten. Men jeg synes, at SF var virkelig gode til, at jeg var bare enig med det, de sagde. De var meget sådan kort og kontant, så man kunne forstå, hvad de mente. Så har det flyttet din stemme? Ja, jeg ændrede faktisk min stemme i forhold til, hvad jeg stemte i går. Nu var jeg ret sådan meget into politik i forvejen, så jeg synes egentlig ikke, det rykkede mig, men det var i hvert fald sådan ret spændende at høre det fra dem selv, og ikke bare på tv. Hvis I synes, jeg har sagt et eller andet fornuftigt i løbet af i dag, så synes jeg, at I skal stemme Pøsefugl. Hvis I synes, at der er nogle andre herovre, der har sagt noget fornuftigt, og I tænker, det kunne egentlig være ret fedt at prøve det der ungdomspolitik af. Vi har alle sammen en masse møder her efter skolevalget, og vi kunne rigtig, rigtig godt tænke os at se jer. Vi er rigtig, rigtig søde mennesker, og man får et sindssygt godt socialt sammenhold af med ungdomspolitik. Tak for en god debat. Tak for god opfordring. Mikkel Larsen, Alternativets Ungdom. Du er en af dem, der har været ude på skolerne og debatterer. Nu bliver der stille ind i salen, fordi jeg tror, alle rigtig gerne vil høre, hvordan har det været at møde de unge mennesker ude på skolerne? Jamen, det har været helt vildt. Vi er virkelig blevet klogere på, hvad der virkelig brænder, altså ungdom, hvad ungdom virkelig brænder for. Vi har fået lov til at diskutere på en helt anden måde, end vi før har fået lov til på skolerne. Der har bare været en vildt god energi, så det er super fedt. Ja, vi hører jo også, at der er nogle stemmer, der rykker sig i løbet af de her debatter. Hvorfor er debatten så vigtig i politik? Jamen, debatten er super vigtig, fordi så får man fremlagt de argumenter, man har måske nogle forudindtagelser. Og det, som vi også hørte lige før, det kan virkelig rykke, når vi får åbnet op og virkelig går ind i de enkelte argumenter og får skilt dem af, hvad virker, hvad virker ikke. Mm. Så derfor bliver man helt klart klogere, når man er sådan nogle debatter. Nu kender man måske fra sig selv, at nogle gange, når man skal argumentere for noget, så kan man begynde at græde, eller man kan begynde at blive sur, og nogle gange så er det lidt svært at holde sådan en saglig måde at opføre sig på. Hvad er vigtigt for en god debat? Jamen, det er helt klart vigtigt, at særligt når vi har med unge at gøre, vi ved, at en hård tone, det skader virkelig, når unge de skal være en del af debatten. Så det er super vigtigt, at selvom at vi måske kan blive engageret og sure og sådan nogle ting, at vi prøver at holde en god tone og vise, at vi kan være venner, fordi det kan vi. Altså, det kan man jo se her i salen. Vi står lidt blandet, vi står og hyggesnakker, og det synes jeg er super vigtigt at vise, også i debatten. Og man kan godt mærke, at I brænder for tingene, uden at I står og bander og svogler hinanden. Det kan man helt klart. Det håber jeg i hvert fald, man også kan se nu her. Ja, altså måske er der nogen, der kender det der med, at hvis de skal sige noget, og alle lytter, så kan man godt blive lidt shaky, benene begynder at føles som jelly, og ja, måske ender det også med, at man besvimer. Hvordan er det at stå foran hundredvis af elever og tale sin sag? Ja, altså, men der er vist ikke en debattør, der ikke har været lidt nervøs, når man står derude. Men altså, det er bare umuligt at være nervøs i den halvanden time, den debat tager, til sidst så bliver det bare virkelig fedt. Så det kan klart anbefales til folk, der synes, det er lidt spændende, det der med at debattere. Bare kom derud, det er virkelig fedt. Ja, men det er også det der, fordi hvis nu for eksempel man er rockstjerne og stiller sig op foran et publikum, så er man ret sikker på, at de alle sammen godt kan lide en. Hvordan finder man selvtilliden til at stå der, hvis man ved, at måske kan de ingen af dem lide en? Jamen, som man også ser i de her meningsmålinger, så er der altid nogen, der kan lide en. Der er altid en, der sidder der tilbage og har altså sådan virkelig brænder for, hvad du siger. Det synes jeg er vigtigt at tage med, når man går ud til debatterne. Fordi man kan godt føle sig alene, særligt når man er i de her yderpartier. Altså, vi er jo en af de mindre partier, og der er det virkelig vigtigt også, det vil jeg også sige til mine medlemmer, altså, I rykker på noget derude. Vi kan virkelig se, at når man går ud, så får man ændret folks holdninger, og de debatter, vi dækker, der får vi altså også mange flere stemmer, så derfor er det super vigtigt, at man kommer ud, selvom man kan føle sig lidt nervøs og
ja, føle sig lidt alene i sin holdning. Ja. Tak for at snakke med mig nu. Du virkede ikke nervøs, det tænker jeg heller ikke, du var. Jeg gad godt, hvis der var nogle skoledage. For sådan hård kriminalitet, så synes jeg, at straffen nogle gange er lidt svag. Jeg vil også gøre det nemmere at få statsborgerskab, især altså prøven, fordi det er ikke nogen realistiske spørgsmål. Når man laver noget vold, som er lidt bare, så kan det godt være, at der skal være lidt højere straffe for det. Indført noget nyt, så vi kunne blive grønnere. Det har virkelig været en spændende aften. Jeg vil lige være at sige, at den også har været lang. Jeg synes virkelig, at tiden den er gået hurtigt. Og jeg går ud fra, at der stadig er masser af energi tilbage på batterierne. Ja, godt. Karen Helene, kom med det sidste og femte din resultat. Det skal I nok for. Stemningen er altså ret god. Jeg skal altså lige høre dig, inden vi går til Region Hovedstaden. Skiltet skal lige være helt klart. Der er ikke nogen tvivl om, at for ungdomspolitikerne, det kan vi jo høre, der kan sådan et skolevalg rigtig, rigtig meget. Hvad kan det egentlig, hvis du sådan kigger ud over hele landet, kigger ud over alle de mange tusind elever, der har sat kryds i dag? Jamen altså, det er jo næsten 50.000 elever, som skulle tage stilling til det her. Og når man har deltaget i en debat, så kan man jo ikke andet end at blive en lille smule berørt af det, og en lille smule tændt af det og interesseret i det. Så jeg tror, det kan rigtig meget. Men når det så er sagt, så skal vi også bare huske, at de danske unge er faktisk ret gode til at stemme i forvejen. Selv når vi laver undersøgelser af dem i den her aldersgruppe, som vi har her, jamen så siger de, at det er vigtigt at stemme. Og vi kan også se det, når de første gang vælger, så stemmer de rent faktisk. Så i virkeligheden er det ikke så mærkeligt, at de unge engagerer sig i det her, og at de ønsker at stemme. Tror jeg heller ikke, vi kan holde spændingen længere. Nej. Lad os få Region Hovedstaden på skærmen her. De plejer jo i hovedstaden at være ræverøde, men undskyld mig, er de ikke blevet endnu mere ræverøde? Man må i hvert fald sige, at særligt de radikale, men også SF og Enhedslisten, de klarer sig endnu bedre, end de plejer at gøre. Derimod er det lidt mærkeligt måske, at Socialdemokratiet, som det jo går for rygende for alle mulige andre steder, taber lidt land her. Det er vel faktisk den første region, vi har haft, hvor Socialdemokraterne har smidt lidt her? Ja, det er sådan, som jeg husker det er. Så det er jo lidt bemærkelsesværdigt, så der er noget, der tyder på, at man i hvert fald i hovedstadsområdet og i den region gerne vil de her sager, som de radikale, som SF og som Enhedslisten står for. Vi kan også se lidt, at det markerer sig lidt hos Veganerpartiet. Og men det er jo i virkeligheden ikke er så mange i lyset af, at der er så mange, der vil i den retning. Hvad springer jeg mest i øjnene her? Altså nu siger du, at radikale er jo gået meget frem, en del frem. SF? De er også gået rigtig meget frem. Og Enhedslisten er gået rigtig meget frem. Så det er faktisk tre partier, der er gået rigtig meget frem alle sammen. Og det er ikke fordi, det sådan kommer bag på mig i den forstand, men det er alligevel meget, de går frem, synes jeg. Hvorfor er det egentlig, at det tit er sådan, at det er i store byer, der har de her partier ret godt fat og også bedre fat, end de har ude på de mere tyndbefolkede områder? Jamen, typisk så vil man i de store byer være en lille smule med mindre konservative og mere liberale, og have sådan en god fornemmelse for diversitet og bredde i samfundet, og det smitter jo selvfølgelig også af på de unges holdninger. Og så kan man sige, at de her unge mennesker her, de har jo aldrig nogensinde sat et kryds før. De har selvfølgelig noget, som vi jo også allerede har talt om, får vi jo alle sammen nogle grundværdier med hjemmefra. Ja. Men man kan vel ikke tale om, at der nu er nogle sådan bestemte vælgerskare eller grupperinger eller noget, som man jo taler meget om i voksenpolitik, fordi de her mennesker, de har aldrig stemt for. Nej, det er jo ikke grupper på den måde, som bliver på et bestemt parti, som har stemt socialdemokratisk eller venstre de sidste 40 år. Sådan kan vi jo slet ikke snakke om unge. Det er jo helt nye mennesker, havde jeg nær sagt. Det er unge folk, som helt nye vælger. Helt nye vælger, kommende vælger, som er begyndt at orientere sig i verden. Så i den forstand er det jo altså de tendenser, som peger frem, som vi ser her en spæd. Er der noget, der har overrasket dig mere end andet? Nu har vi jo faktisk været igennem alle fem regioner, men hvis vi lige bliver på hovedstaden her, hvad springer så allermest i øjnene? Nej, jeg synes, det er det her resultat, at de her røde, typisk røde partier, de går så fint frem, og at de blå partier,
går rigtig meget tilbage. Jeg synes egentlig også, det er interessant, hvis tendensen er, at de bliver mere, kan man sige, røde i de store byer, eller i hvert fald i hovedstadsregionen, så er det da også rigtig godt klaret, at de konservative bevarer cirka den samme procentfordeling, som de havde ved det forrige valg. Så det synes jeg også må være et udtryk for, at de har lavet en flot valgkamp. Lad os få smeltet alle tallene sammen, men ind i salen først, og så kigger vi på et landsresultat. Ja, fordi herinde vil jeg gerne sige velkommen til dig, Carl, for det er jo første gang, at Veganerpartiet er med til skolevalg. Hvordan er det at være her? Det er fuldstændig fantastisk. Jeg kan slet ikke sætte ord på, hvor fedt det er her, og tænke, vi er nået til vejs ende simpelthen og skulle stå her på Christiansborg og holde valg. Vores stemme har bygget meget på dyrene. I sig selv kan man sige, at alle de glemte individer ude i landbruget. Og jeg er fuldstændig forbløffet at se, at vi kunne nå så langt på kun 5 kandidater i hele landet. Ja, så, og I har virkelig også haft et godt valg her i hovedstaden. Det er jo der, I er størst. Hvorfor er det lige hovedstadsområdet, som stemmer på Veganerpartiet? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror generelt, det er bare københavnerne, der har været godt træt af, at vi ikke tager noget for den grønne omstilling. Og ser, at vi har nødvendighed ved at spille landbruget ind, når det er, vi kommer til at kunne lave den grønne omstilling. Den gængse københavner har måske egentlig ikke så meget viden om landbrug. Nej, det tror jeg heller ikke, men de fleste også her i Veganerpartiet kommer faktisk også fra København. Jeg tror bare, at vi har fået en bevidsthed mere, men jeg tror helt klart, det er også noget, der rykker sig i landet. Vi kunne se på Region Syddanmark, hvor flotte to kandidater fra Fyn, de virkelig kom i mål. Jeg er sindssygt stolt af mit ungdomsparti. Og det er bare fantastisk, at vi har været med. Jeg ser det som en sejr uanset. Ej, så fedt. Og fedt, ja. I var med. Det er jo altså altid dejligt med sådan noget. Man prøver for første gang, og så er det også en succes og det hele. Og nogle andre, der også har haft et godt valg her i hovedstadsområdet, det er SF Ungdom. Ej, nogle fine flag over det hele, og jeg skal se, om jeg kan komme til for dem. Hej, Anna. Nå, hvad synes du om resultaterne her i hovedstadsområdet? Ja, men vi er da mega glade generelt for resultatet. Vi er gået frem i alle regionerne, så vi er mega, mega glade. Ja, hvordan kan det være? Spørger jeg helt. Altså, det tyder jo på, at ungdommen er rød, fordi rød blok jo står til at få rigtig mange procent af stemmerne. I begyndte at stå og tælle dem lidt sammen. Nu har vi jo alle 5 delresultater, så skal man bare lave noget hovedregning og lidt frem og tilbage. Hvad med ellers sådan generelt sådan aften som i aften? Hvad betyder mærkesagerne? Hvad betyder resultaterne for jer? Og det giver jo gejst til et kommende kommunalvalg, der kommer lige om lidt. Og det giver et klap på skuldrene til alle dem, der har lagt en kæmpe arbejdsindsats den sidste uge. Ja, de sidste mange uger. De sidste mange uger, ja. Men jeg tænker, det er ved at være på tide, at alle herinde i salen simpelthen har holdt vejret i for lang tid. Lad os få resultaterne. Og det skal I som end få, for vi har fået kigget på det hele nu og smeltet resultatet sammen. Der kommer et landsresultat. Lad os få det på skærmen. Og udbrød jublen inde i landstingssalen. Jonas Lieberkind, lad os få udlagt teksten her. Socialdemokraterne er uomtvisteligt det største parti, hvad angår unge vælgere i dette land. At Socialdemokratiet har usandsynligt godt fat i de unge. Og måske også en lille smule overraskende. Vi har gået igennem en coronatid, hvor at der har været en statsminister, som har været hård og måske særlig hård over for de unge. Ja, ingen statsminister i nyere tid har vel haft større og endda fysisk indflydelse og impact, direkte impact på de her unge mennesker, som har sat kryds. De har simpelthen siddet derhjemme, jeg ved ikke hvor lang tid, og gået på en computer. Ja, de har siddet derhjemme, og de har haft det hårdt, og alligevel har de formået at samle så mange stemmer her. Det er rigtig godt og flot gået. Det taler altså til dem, det må vi bare konstatere, for der er jo ikke nogen andre partier, der når dem til sokkerholderne her, så det er jo et virkelig flot resultat. Og hvad springer ellers i øjnene? Vi har talt meget om de radikale, de er Søren Dansmed, der er også gået frem fra 11,1 ved forrige valg til de her 14,6. Ja, det er også et rigtig, rigtig flot resultat. De har virkelig flyttet fået nogle nye vælgere ind i skaren, og det er måske det bedste resultat, så vidt jeg lige kan huske, de har haft i de her skoler. Så det er i hvert fald et rigtig flot resultat. Lad os kigge lidt på Venstre også, for nu hørte vi jo fra VU's formand Maria helt i toppen af udsendelsen, at hun der bestemt synes, at håbet var lysegrønt, men de er altså røget fra 17% til 11,8%. Det er i virkeligheden et kedeligt resultat. Der er ingen tvivl om, at de har altså ikke gjort det så godt. Og Venstre står altså ikke særlig godt i forhold til de unge. Der har ellers været nogle sager omkring landbruget osv., som jo egentlig kunne have råbt op til de unge. Men nej, det har altså simpelthen bare ikke fanget dem. Det samme kan man måske sige lidt om Liberal Alliance, som jo er et af de der lidt markante ungdomspartier, som har nogle spidse holdninger til tingene, som jo egentlig har
kaldt lidt på nogle unge mennesker, men de klarer sig altså heller ikke helt så godt. Og hvis der så var en spærregrænse i ungdomspolitik her, så var veganerne faktisk kommet ind. Og det er jo et fantastisk resultat, ikke? Det er jo virkelig godt gået. Det er altså en sag, som er kommet for at blive blandt den her generation af unge mennesker. Det glæder mig meget til at se, hvad der sker med den her type af holdninger. Og så lige en hurtig kommentar om Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti. Der er jo ingen tvivl om, at en af de andre, som ikke har klaret sig særlig godt, det er altså Dansk Folkeparti. De har simpelthen bare ikke fat i de unge. De er faktisk næsten halveret. Ja, og de har også nogle problemer i Mother-partiet, må man jo sige. Og Nye Borgerlige har altså overtaget nogle af de her vælgere. De er lidt mere skarpe og har fat i den her gruppe. Så det er jo også et interessant resultat og en interessant bevægelse. Et interessant landsresultat i det hele taget. Det Jonas, tusind tak, fordi du kom og guidede os igennem resultaterne i de fem regioner og landsresultatet. Ja, man bliver glad, når man går herover til jer. Totalt lykketid er rigtig glad, Frederik. Tillykke. Det er sindssygt. Vi er gået fucking frem, mand. Og hvem var det, der sagde, at der ikke er nogen unge mennesker, der gider stemme på Socialdemokratiet? Hvem sagde det? Ja, hvem sagde det? Hvor er det bare sindssygt, mand. Ja, havde I regnet med det? Altså, jeg havde ikke regnet med en fremgang. Det havde jeg faktisk ikke, fordi jeg synes, det der med, altså, jeg synes, niveauet har været højt, og vi har været under pres, og vi har knoklet røven ned af bukserne for det, og så er det bare lykkedes alligevel. Og jeg tror bare, vi er der, hvor eleverne er, og det er jeg bare så sindssygt stolt af, fordi det kendetegner fandme et rigtigt socialdemokrati. Ej, var det godt! Yes! Helt sikkert. Jeg er simpelthen så glad. Jamen, stort tillykke. Man fornemmer glæden herinde. Det gør vi, men jeg tænker, skal vi ikke smutte over til Radikale Venstre, der også fordi, så god grund til at fejre. Hej Jakob. Hej så. Det, hvordan har du det? Jeg tror, jeg har det lidt underligt. Jeg tror ikke helt, at jeg har forstået det her. Jeg havde forberedt at sige noget helt andet. Okay. Fordi jeg troede lidt, at vi skulle gå tilbage. Det viser sig ikke at være tilfældet. Ja. Nå, hvad ville du have sagt så? Så tror jeg, jeg ville have sagt, at det var virkelig, virkelig fedt at se så mange unge mennesker. Og det er det fandme stadigvæk. Men hold kæft, hvor har de bare gjort det godt. Jeg er så dybt imponeret over alle de mennesker, der har taget rundt i Nordjylland og Sønderjylland, hvor det nogle gange kan være virkelig, virkelig svært at være radikal. Og man kan være lidt bange for, hvordan folk de tænker over en. Og så er de bare gået op og overbevist mennesker om den socialliberale bevægelse. Det er jeg så imponeret over. Hold kæft. Hvad er det, der er lykkedes så godt for jer, og som de voksne måske kunne tage lidt vel af? Jamen, jeg tror helt grundlæggende, så har vi bare holdt os til vores politik, og vi har givet vores medlemmer rimelig frie rammer til selv at beslutte præcis, hvordan de ville argumentere for de forskellige ting, i stedet for at give dem et eller andet bestemt ark, de skulle gå ud fra, og så sagt, at det er sådan her, I præcis skal gøre det. Så vi har givet rimelig frie rammer til alle vores debattører, sådan til, at de kunne snakke for de holdninger, som de netop havde, i forhold til, hvordan radikal ungdom står også på holdningerne. Så det handler også nogle gange om at give frihed til de unge mennesker, sådan til, at de kan udfolde sig præcis, som de har lyst til. Uanset hvad, tillykke med... Mange tak. Tillykke til Socialdemokratiet. Tak til alle ungdomspartier. Det har virkelig været en fed aften. Det har været helt fantastisk, men vi er faktisk ved at være nået ved vejs ende for skolevalgaften. Det er vi. Tusind tak til dig, der så med, og igen endnu en gang kæmpe stort tak til alle herinde i salen for at være med i aften. Tusind tak. It's crazy there!